Hello and welcome to this unboxing video of the first iPad 3 in Denmark. Hallo and herzlich willkommen. Ni hao. Ej, det kommer sgu til at tage for lang tid. Det bliver altså lige på dansk. Beklager alle de internationale seere til denne video. Det forstod de jo så nok ikke. Her er den første iPad 3 unboxing video. Det er jo faktisk min debut, det her unboxing. Jeg har egentlig aldrig rigtig helt forstået og kendt til fænomenet, men min kære nabo, jeg nævner ikke navne, men han havde en fantastisk video, hvor han pakkede sin nye mobiltelefon ud. Det var nemlig rigtig spændende. Ja, den mobiltelefon, det er så en lille sidehistorie, den findes vist der ikke mere. En nat, hvor han kørte i toget, så var der nogen, der vist misforstod begrebet dit og mit, og så mistede han den. Men det kan jo bare være, der kommer en ny video en dag, det vil vi glæde os til. Jeg ved ikke rigtig, det er jo faktisk ret svært at gøre med en hånd og holde. Og jeg prøver lige med min bilnøgle, for det er sgu da ikke nemt det her med en hånd, og skal holde kameraet. Satan. Det er der noget. Det er sgu i hvert fald klistret godt fast. Ja. Næh, der var den jo. Det er ikke nemt det her. Altså, seerne skal jo også se, hvad der sker. Det er jo ikke, når jeg ligger mobilen, og så helt... Ja, den er lige der. Ja, som I kan se, der kommer i hvert fald noget ud af æsken her. Denne video, jeg bliver sgu nok lige støtte der. Nej, se nu her. Men der kommer da ikke de der konfetti i. Nej. Der ligger der bare sådan en kedelig æske der. Ja, der ligger den så. Det er sgu ikke nemt med en hånd det her. Jeg tror faktisk jeg må give op, fordi det kan man da ikke med en hånd det her. Jeg tror, når jeg engang har fået den pakket ud, så kan det være, at der kommer en fortsættelse af denne video. Men her er den i hvert fald. Spændende og lækker, tror jeg og håber jeg. Tak for, at I kiggede med. Hej.